I løbet af august og september får 10 nordjyske havnebyer besøg af det sejlende kunstskib MS Bibiana, som vil invitere de nordjyske børn til at komme ombord og opleve børnekunst. Til tonerne af Fra England til Skotland lagde MS Bibiana til kaj i Aalborg lige foran Utzon Center. Vores tur går så ud af Limfjorden mod vest og op ad Vesterhavet og ned igennem Kattegat og ind i Mariager Fjord. Bibiana Danmark formidler kunst til børn, og sommerens nordjyske togt har til formål at lade nordjyske børn opleve og udleve kunst, kultur og arkitektur. Ungerne kan komme ombord, og de kan se de smukke værker blafre på nogle sejl, og nogle af dem er printet i så stor størrelse, at man tror, at havfruen hun er lige inde på den anden side. Ikke? Ui. Det kan lige være her. Det har det da meget godt. Vi har et kæmpestort, fantastisk lastrum her, som vi deler op i nogle forskellige områder. Heroppe der kommer til at være verdensbibliotek, som er vores skønne samling af børnebøger om havet. Børnene kommer også selv til at arbejde med kunst i skibets kunstworkshop i lastrummet. Og så sidder man og bygger med pap og plastikting og limpistoler og fjer og muslingeskaller osv. Børnenes drømmearkitektur, drømmehavnearkitektur. Undervejs rundt i regionen udvikler udstillingen sig i takt med, at børnene bidrager til kunsten. Det børnene laver, det bliver faktisk udstillet. Det får de simpelthen ikke med hjem. Det bliver udstillet her og på Utzon Center og i de forskellige havnebyer, sådan at det faktisk er børnene, der laver en udstilling til de voksne. MS Bibiana og udstillingen åbner officielt den 17. august.